Hej JT. Hej JT, tillykke med din konfirmation i dag, og ja, vi håber, at du får en dejlig dag med dine venner, dine klassekammerater og din familie. Og vi håber, at du får masser af gode gaver også. Ja, vi skal nok have det sjovt senere, og ja, vi glæder os til din fest. Ja, og så det her, det er en lille gave fra onkel John og jeg. Vi har fået sammensat en masse mennesker, som holder af dig, som lige vil sende dig en kort lille hilsen. Så her kommer de. Hej hej! Hej Jyden. Hej JT, tillykke med konfirmationen. Tiden går jo utrolig hurtigt. Jeg kan huske, dengang du var lille, der kunne du rigtig finde ud af, om jeg var en dreng eller en pige. Og du vidste ikke heller ikke, hvad jeg rigtig hed. Plus jeg ved, det er ikke så lang tid siden, før du fandt ud af, at jeg rent faktisk staves med V og ikke B. Ja, så, men jeg håber, du får en rigtig god dag og en rigtig god aften. Congratulations, JT. God bless. Hej John, tillykke med din konfirmation. Vi glæder os til at fejre dig senere. Og ja, tillykke endnu en gang. Vi elsker dig så meget, og jeg håber, at du får en rigtig dejlig dag. Hej. Hi again. Congratulations. We love you. Vi elsker dig. Love from Lola. Hi. Love from farmor. Hey! Hvad så, John? Tillykke med konfirmationen. Pas godt på dig selv og have en god fest. Hi JT, congratulations. May your day filled with love with your family and friends. Continue to be a good son to your mama and your papa. And be a good apo to your Lord Arlie. And to us, your Tito, June, Uncle Eric, and Uncle John. I'm so proud of you. And I miss you all. Bye-bye. Congratulations, JT. Hej JT, det er Mami. Tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en rigtig god fest. Og pas godt på dig selv. Love ya! Mwah! Hej. Hej. Jeg kan sige hej. Må jeg låne din sut så? Det er skidt. Så vil jeg... Hej JT! Du siger hej, Priya. Hej, Dua. Sig tillykke! Tillykke. Hurra! Hurra. Hej, John og alle derude. Jeg er rigtig glad for min storebror. Vi har haft rigtig mange minder sammen. Nogle gange så kan han godt være lidt irriterende, men det er pyt med det. Nu skal han rigtig hygge sig, og han er rigtig stor nu, og jeg elsker ham. Jeg håber, du får en rigtig god dag, Guya. Altså, som dine venner ikke rigtig forstår, så storebror. Håber, du får en god dag. Hej JT! Hej min skat! Jeg vil bare sige tillykke mange gange, og håber du får en rigtig fed fest. Ikke også, Alex? Tillykke med koffein. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag med godt mad. Godt mad. Godt mad. Ja. Jeg er elendig til det her. Jeg vil til at sige til. Ja, tiden går jo utrolig hurtigt. Jeg kan huske... Ej, vi bliver nødt til at starte om. Vi ryster alt for meget. Det gik lige... Ej, hvor det er akavet. Hej hej! Hej hej! Okay, go! Hej, så. Er vi ready? Ja! Okay. Hej igen. Tillykke med konfirmationen. Whatever, fik jeg bare klip i. Klat! Ej, klot. Det er grimt baggrund. Det er nok! Vil du sige noget? Au. Kan du grine? Kan du høre dit grin? Nej, tak. Hvad skal du grine? Kan du grine lidt?
Nå. Kan du sige hej? Hyg dig, min skat. Vi elsker dig. Mwah! Jeg elsker ham. Mor, jeg elsker ham. Mor!